klar? Nu skal Mille se, hvor mange osterejer hun kan have i munden. Og hun er klar. 1. 2. 4. 5. 6. Der er masser af salat. 2. 8. 11. Det sidste tal var 15. 16. 18. Og det var 18. Lidt kan lige være der. 20 osterejer. Kan den sidste være der et sted? Ligesom med tandlægen. Bare prop det hele ind. 21. Ja, ja. 23 osterejer. Der står der ikke nogen tilbage. 24. 25. Så tager mere end det. Og så flyver de bare ud. 27. Okay. 29. Kan vi komme op på 30? 30 osterejer. Det var flot. Og det er der tilbage. Tak for denne gang.